at kunne løfte sig fra jorden og tage ud helt alene i lufthavet sammen med alle fuglene. Der er et eller andet glamourøst og magisk over det. Det er der. Thor Pauli Andersen er 21 år og studerer til maskiningeniør. I morgen skal han til piloteksamen. Men først skal han flyve sin sidste undervisningstur. Jeg er her nu i Randers, der ligger her, og Skive flyveplads ligger herovre. Så det er en god tur vestover, der tager nogenlunde en halv time. Jeps. Godt, jeg giver den gas. Sunny, you smile at me and really ease the pain. Oh, the dark days are done, the bright days are here. My sunny one shines so sincere, sunny one so true. I love you. Det er så fri, som man kan blive, sådan, tror jeg. Sådan oplever jeg det i hvert fald. Men før friheden er total, skal Thor bestå sin eksamen. Det er ansøgningen til at gå til prøve. For Thor er eksamen første skridt på vejen til en karriere, hvor han kan kombinere kærligheden til fly med uddannelsen til maskiningeniør. Som pilot, der sidder du og betjener flyet og rykker i håndtagen og sådan noget. Men ingeniøren, det er ham, der ved, hvordan det hele fungerer bagved. Det er ham, der står bag kulissen og har styr på det hele. Når man sidder med de to kort på hånden, så står man rigtig stærkt i luftfartsbranchen. For at kunne udleve pilotdrømmen har Thor lånt 110.000 kroner i banken. Det gik rigtig godt. Vi var jo en tur i Skive og lavede nogle landinger af forskellige slags. Så nu er jeg lidt mere klar til i morgen, håber jeg. Hvis Thor består eksamen, må han flyve et lille etmotorsfly. Og at få det der stykke papir i morgen, det er virkelig en sejr. Kenneth Norman Jebsen er flyinstruktør. Han ved, hvad der skal til for at blive pilot. Grundlæggende skal man være god til at styre flere ting på en gang. Det er Kenneth, der har lært Thor at flyve. Det er faktisk min første elev, som jeg har med til eksamen. Jamen, jeg er selvfølgelig spændt, også fordi jeg nok har fløjet 90% af Thors program. Så hvis Thor han dumper i dag, så er jeg tydeligt på det. Måske på, at han har haft en dårlig instruktør. Det gik heldigvis, så nu er certifikatet i hus. Ja, nu skal jeg vil gerne ud og flyve, men der er en fest, der venter i aften, så til at fejre det.